I dag kan vi rundt i hele Danmark og prænke en masse forskellige YouTubere. Og uden at vide det overhovedet, er det her den prank af alle pranks, jeg har lavet, som jeg kommer til at fortryde allermest. Men det snakker vi om senere. Og det, som alle de her YouTubere skal prankes med, det er den her lille, uskyldige boks. Okay, ikke helt så uskyldig. Og for at forstå, hvad den gør, går vi lige 2 måneder tilbage i tiden til et opkald med YouTube-opfinderen Johannes Madsen. Fordi jeg havde den idé, at jeg ville bygge en boks, der ligesom Nickelodeon oversprøjter de forskellige YouTubere med slim, uden de vidste. Og uden at vide, at boksen ville koste mig 5.000. Johannes skulle bruge 2 måneder på den. Gik han i gang. Det her, det skal gøres meget stærkere. Shit. Jeg har fået den brillante idé, at jeg lige vil prøve på mig selv nu. Det var for voldsomt. Det virker bare sindssygt. Og nu hvor boksen endelig er færdig efter 6 uger, så var det kun på sin plads, at jeg testede den, så jeg vidste, hvad jeg udsatte de andre YouTubere for. Jeg skal fandme ikke risikere at ødelægge deres øjne, selvom det kunne jeg aldrig gøre med min fantastiske skønhed. Og den virkede perfekt. Det var fedt, man! Fucking stærk arbejde. Og efter tusindvis af skrottede idéer, fandt jeg frem til planen over dem alle. Kære YouTuber, vil du være med i gameshow, som jeg kalder Hvor langt kan du gå? Det handler om, at du skal igennem 4 forskellige udfordringer, og når du hele vejen til sidste udfordring, så får du en præmie. I dit face! Okay, det skriver jeg ikke. Det sletter vi lige igen. Men beskeden var færdig, at de alle sagde ja, uden at vide, hvad det gik ind til. Okay, rimelig dramatisk. Vi har rendt alt det praktiske igennem. Nu er vi fuldt klar til den her prank. Så næste gang vi to ses, så skal vi prank. Så tager vi roadtrip i hele Danmark og springer slim i fjeset på dem. Yeah. Det bliver godt arbejde, mand. F***ing godt arbejde. Vi ses! Hvad I ikke ved, er, at alle lejene, som jeg har konstrueret, kun er der til for at distrahere dem. Det kan ikke gå galt. Bortset fra... Ja, det gjorde det. Men mere om det senere. Nu skal vi ud og prank YouTuberne. Og husk at trykke på subscribe allerede nu, fordi hvis vi rammer 460.000 subscribers, så tager jeg ud og pranker en masse YouTuber igen. Og subscribe, så er der mulighed for at poppe, ligesom den her person, i næste video. Siger du bare. Wim, wim. Johannes, vi er fremme med den første. Det er nøje, det her. Vi pranker Sepp nu. Jeg ringer til ham nu. Du gemmer dig. Du kommer løbende med en kæmpe fjerkanon. Og stuler ham i ansigtet med 4. Det var ikke planen til at starte med. Nej, jeg tænkte, det kunne lige så godt lave. Det der nøjeren der lige nu, der har fjernbetjening i lommen. Kommer jeg til at trykke på en forkert knap, så springer lort. Okay, jeg skal altså lige finde et gemmested nu, hvor han ikke kan opdage mig. Jeg har sat nogle leje op dernede ved, der hvor fodboldbanen er, lige over for det. Ja, hey. Han kommer nu. Ja. Første offer. Og senere i den her video bliver det bare vildere og vildere med syre og syre offer. Smid like, hvis du glæder dig til reaktionerne på dem. Og hvem tror du reagerer værst af alle dem her? Skriv ned i kommentaren. Hej bro! Jeg har lined op til Creator Games. Hele målet er, at du kommer videre til den røde boks der. For når du til den, så er der en sidste challenge i boksen. Og så får du det, der er i den. Der er ingen andre, der er nået til den endnu. Okay, spændende. Okay! Første opgave bliver, at du skal have det der tøj på. 3, 2, 1, go! På med lortet. Der er allerede gået 2 sekunder. Oh, oh, oh. Der er gået 15 sekunder. Du har 30 sekunder tilbage til at få bukser på. Det burde kunne lade sig gøre. Yeah. Hey, du klarer den. Du er videre til næste runde i Creator Games. Det er et simpelt kongespil. Du skal vælte den der op og vælte kongen på et minut. Ja, så er det kun kongen. 5. 4. Ja! Nej, man. Videre til Creator Games runde. 3, 2, 1. Start. Fra hvor den lander, må du kaste 50 sekunder. Hey, du ramte pælen. Men var det ikke bare om at vælte den? Jo, faktisk. Sidste runde, du må gerne stå. Du står lidt en meter væk. Jeg har nøje på. Jeg håber, det virker. Jeg ved, det virker. Men man har altid sådan... Hvad nu, hvis det ikke virker? Men det kommer til at virke. Okay, så sidste runde i Creator Games. Hvis du klarer den her runde, så får du det, der er i boksen. Du har 10 sekunder, før du åbner boksen, til at kunne huske 3 ting, der er der i. Oh, dit hoved må ikke komme for tæt på. Du er sådan cirka her omkring. Oh my god, bro. Hvis du vinder det her, så kan jeg ikke filme videre. Du har 10 sekunder. Frem 3, 2, 1, go. Det var sjovt, faktisk. Du blev slimet! I'm just get slimed! Bro, prøv lige at kigge.
Så er der Per! Alting du har på, alting du har lavet, har været decoys, hvor jeg kunne prank dig. Det lykkedes, Johannes! Hvis vi skal tage en ting med videre til den næste, vi skal prank, ja. Der skal mere fod på den der fjerkanon. Det skal det. Jeg skal simpelthen have pumpen, fordi jeg tror, den mister lidt luft. Vi skal videre til det næste. Det her var kun den allerførste. Det her er grineren. Og det gik jo perfekt! Så hvad er det, der går galt? Det finder vi ud af senere. Lad os komme videre til næste prank. Jeg ved ikke hvorfor, men Chas og Mika gør mig nervøs. Kan du godt forstå det? De kan både se det sjovt i det, men de kan fandme også godt synes, det var noget. Du har faktisk noget her. Jeg har meget. Lad os komme til Chas og Mika. Så har vi sat op til Chas og Mika, som skal igennem den her lille YouTuber Creator Games. Jeg har lige skulle give Johannes et lynkursus, for hvis Chas og Mika kommer til at spørge, så er han kameramand. Ser det godt ud? Jeg synes, den er lidt ud af fokus. Det skal du have styr på! Jeg har delt lokation med Chas nu. Fuck, jeg har nøjere på. Ej. Vi renamer den her leje til, hvor langt kan du gå? Fordi det giver mening. Hvor langt kan de nemlig komme i alle dem her, før de kommer til den sidste? Ej, jeg håber bare, alting går efter planen, og de ikke mister et øje eller sådan noget. De kommer nu. Yes. Game face. Hej! Velkommen til jeres egen by. Tak. Jeg aner ikke, hvad der skal ske. Vi har ikke fået noget at vide. Det får jeg at vide lige om lidt. Fedt! Hvis I bare lige parkerer først. Okay. De er nervøse. De er faktisk de ved ikke, hvad der er. De lidt nøjere. Men det kræver, at man kommer til den. Og vi har filmet med 4 YouTubere noget, og ingen af dem er kommet til den. Så hvis det er jer, der kommer til den, så er det kun... Det skal siges, det er ikke kun en præmie. Man skal først løse noget i den, og så er det en præmie. Okay. Hvorfor er jeg så nervøs? I har et minut til at få det her tøj på. Er I klar? Ja. 3, 2, 1. Go! Sådan, der var fuld smadret på der. Der er 40 sekunder tilbage. Nå. Ej, der er i hvert fald en videre der. Sådan, Mika. Og I har det på. Sådan, mand. Ja. Hvis I tager hver jeres side, I har spillet kongespil før. I har 3 skud. Det er sagt, vi er nu. Nej. Okay, så Mika får faktisk lov til at starte. Så er vi lagt ud. Web. Ej, så er det kun gongen. Hvad er det? Øj! Hvilket vil sige, at du faktisk er gået videre til næste runde? Jasmin, det du skal nu, det er, du skal tage de her briller på. High five. Jeg kan komme tæt på. Okay, så må du kaste derovre fra. Hvor er det? Ja, det skal du bare derhen. Focus. Du er 1 meter frem, du kan næsten nå den. Så du kaster lige ud nu, så andre. Ja! Sådan, man! Okay. Jamen, det betyder faktisk, at det er Mika, der skal have boksen. Hvis du klarer det her, så får I lov til at dele boksen. Det kan du godt. Jeg tror, der er slanger i boksen. Slanger i boksen? Nej, det er faktisk super nemt. Det er huskespil. Du må ikke åbne den endnu. Chas, jeg tænker, vi er om bag ved boksen, ja. Fordi du må ikke kunne hjælpe ham. Nej. For du åbner den her boks, så har du 10 sekunder til at huske, hvad der er i den. Og så efter 10 sekunder, der lukker jeg den i for dig. Åh, nej. Du må godt kunne huske, hvad der er i boksen, Mika. Jeg tæller ned og starter bare. 3, 2, 1, og tiden er i gang. Tiden er i gang. Det var rart, at det ikke er ligesom mig, der skulle gøre det. Er vi enige? Nej, tak! Ingen krammer. Ingen krammer. Så! Nej, Mika! Så det her er simpelthen min slim prank video. Jeg kan lide det. Jeg skal nok... Jeg ved det ikke. Jeg vil bare sige, måske glæder jeg til en prank war. Ja, ingen alder. Problemet er, at jeg filmer det her på 10 YouTubere. Det er faktisk så, noget, der så måske er der 10 på mig lige pludselig. Det er super dumt, det her. Og det har jeg først indset, efter han har brugt 2 måneder på Bigbox. Ja, jeg tænkte nok. Johannes, selvfølgelig er det dig, der har bygget den. Jeg tænkte med det samme. Det er fint. Jeg er overhovedet ikke sur. Du har aldrig fundet på at tage hævn. Nej. Vel? Så, Johannes. Hvor skal du pummes om? Vi har skrevet til Rebecca, vi er klar. Nu kommer Rebecca Charlotte Dag. Rebecca har lige skrevet, at hun ikke må blive våd i ansigtet. Og det respekterer jeg. Så jeg tænker i stedet for, at vi bare viser en prank og får en reaktion på den. Vi gør det ikke. Nej. Prøv lige overvej en besked, der redder hendes liv. Og hun er slet ikke klar over det selv. Og hun aner ikke, hvad hun lige har gjort. Du er så heldig. Du er så heldig. Den besked, du sender til mig i sidste øjeblik. Den redder dit liv. Er det rigtigt? Ja, at du siger ikke i ansigtet. Den redder dit liv. Nu åbner jeg. Sådan der. Og så trykker du bare på on. Det har været dig! Det har været mig, det der! Godt, du skrev den besked. Den besked redder dit liv. Thank you. Det gik ikke helt som forventet. Men det gør det forhåbentlig i morgen, når vi pranker videre imod Guldborg. Lad os komme videre.
Så er det den 2, og det er Guldborgs tur. Jeg har fundet det her sted, som ligger midt inde i en skov, hvilket er perfekt til, at Johannes kan gemme sig inde bag træerne her. Opgaverne er sat op. Jeg venter bare på Johannes. Og selve slimdum. Og så glæder jeg mig bare sindssygt meget til at prank Guldborg. Hvad så? Halløj. Er du klar, eller hvad? Klar, yes. Johannes, det skulle da vores catchphrase i den her video. Hå? Så skal der sprøjtes, du! Okay. Han kommer nu. Skynd dig ind i skoven. Hey, soldat. Held og lykke. Tak. Hvordan tror I, Guldborg tager det? Skriv lige ned i kommentarerne lige nu. Jeg trækker lavet med en af de svar, som giver dig mest rigtigt. Om 2 kilo slik. Det glæder mig. Det er Guldborg. Velkommen til. Velkommen til din egen by. Jo, tak. Hej. Dags. Jeg ved ikke, hvad vi skal. Jamen, det her, det er, hvor langt kan du gå? Ja. Okay. Som du kan se herover, der står noget rød boks, og det er faktisk præmie, hvis okay. Du kommer så langt. Du er klar på en udfordring. Jeg er klar. F*ck, hvor sygt. Hvorfor har jeg 5? Lige snart jeg åbner det der whatever, der er derovre, så er der andet, der springer op. Det er en præmie. Det er en præmie. Første opgave, det bliver, du skal have det der tøj på. Ja. På et minut. 3, 2, 1, go. Du har simpelthen en minut til. Okay, skolen ryger bare jo. Måske er en minut lidt for meget. Ellers så skal jeg bare være rigtig langsom til at tage sprang. Okay, det er overskud det der. Det er ren overskud. Let's go. Du er faktisk den hurtigste, der har gjort det til videre. Er du klar på kongespil? Ja. Du spiller mod dig selv. Ja, du er i gang. Okay. Du starter bare. Gør vi nemlig sådan her. Ej! Tag du pis på mig? Jeg er idiot. Ej, sindssygt, man. Sindssygt, man. Det vil sige, at du faktisk er videre til en udfordring, hvor de fleste røg ud. Det er nærmest sådan noget, hvad det hedder. Det var flot. Så du står bare her og kaster med den der. Du har cirka 4 skud til at få den. Åh, det er trippigt, ja, det her. Ja, vi starter ud med en high five. Gud, hvor er det nøjere, det her. Vi laver sådan en lille en til. Oj, det er godt. Så skal du bare hen til den. Jeg kan ikke se den. What the fuck? Du er den eneste, der er gået videre til den næste udfordring. Er det? Hvilket vil sige, jeg ved faktisk ikke, hvordan det næste kommer til at gå. Men jeg håber, du vinder. Lad os komme over. Hjemmebygget soundbox. I toppen af boksen, der ligger der 10 forskellige genstande. Du har 10 sekunder til at se de her genstande. Hvis du kan huske 4 af dem. Åh, for fanden. Det kan jeg ikke. Det kan jeg det ikke. Det kan du, Guldborg. Vi tæller ned. 3, 2, 1, go! Hele vejen op. Og så... Prank! Det er bare slim prank. Hey, du er du har blevet pranket, Guldborg! Men det betyder jo ingenting. Okay, jeg vidste, du ville sige det. Så okay, jeg kommer her med en pagt. Jeg pranker ikke dig igen, før du pranker mig. Okay. Det her, det er en boks, der er bygget af Johannes. Og det undrer mig faktisk ikke. Du var smæk på, Johannes. Ej, jeg så det sådan lidt. Det er så vildt. Hvordan hader du mig nu? Nej, du mangler en præmie, gør du ikke det? Præmien var nede i bunden af boksen, og du har den i fjeset. Mange tak. Du egentlig er sådan overhovedet mistanke. Det første, han siger, er, at den boks, der springer i mit fjes. Hvorfor har jeg 5? Lige snart jeg åbner det der whatever, der er derovre, så er der et der springer op. Ja, det er faktisk rigtigt. Det er det første, han siger. Det var sgu da meget præcis. Endnu en gang gik det perfekt, men meget snart går det helt galt. Endnu en dag. Er du klar, Johannes? Ja. Vi skal til op til Lum nu, men Lum han har svaret mig hele dagen, og han har ikke sovet i nat, så det bliver spændende. Vi satser og håber på, at han gider. Ja. Lum han har svaret, og han kan godt. F***ing fedt. Så vi er på vej til Aalborg nu. Ja, det er ikke fedt, vel? Det er sådan lidt træls. F***ing nederen. Jeg tror, vi har et lille go på vejret nu, så nu er det eddermame bare. Men for det her eksploderet hurtigt, så Johannes, planen er, at vi dropper en af lejene. Og får det hurtigt overstået. Spillet er sat op, vi venter bare på Lum. Han kommer nu. Han aner ikke, hvad der venter ham. Lum, når du ser det her. Jeg elsker dig. Men ikke nok til ikke at prank dig. Mester Lommer! Velkommen til, brother! Hvad skal du smile? Hvad er det, jeg fordi jeg er glad for at se dig. Jeg er glad for at se dig. Som du kan se, så er Johannes med i dag. Ja. Og han har bygget en lille opfindelse her. Det er straffen, hvis du ikke klarer det, du skal klare nu. Den er fyldt med fjer. Det får du lige ansigtet. Og så er der også lidt honning nedenunder. Hvorfor skal din video altid være sådan her? Du skal igennem det, der hedder, hvor langt kan du gå? Hvis du kommer helt til boksen og klarer boksen, så i bunden af boksen er der en gave til dig. Okay. Men der er ikke nogen, der er kommet til den endnu. 3, 2, 1, go! Du har et minut til bare at flække den op. Okay, der er for meget tid på det her, Johannes. Det er det faktisk, det går for hurtigt. Du klarer det på 24 sekunder, bro. Vi går videre til den her. Oj! Og så hurtigt efter dem, hvis du ikke gør det. Stop. Altså, jeg sagde faktisk bare, du skulle vælge lige præcis. Og så kom jeg. Du snyder også i sin hjernevand. Boom! Og Lum er videre! Det næste, du skal, det er, du skal have de her briller på.
kast nummer 2. Nej! Og der er ingen, der går så langt som dig nu. Hvis der er en slange i den der. Det kan jeg love dig, der ikke er. Hvis du sætter dig her foran, så får jeg åbner. Der har du 10 sekunder. Der er 10 objekter her ved toppen. Dem skal du kunne huske. 3 af. Du har 10 sekunder til at se, og så lukker jeg boksen igen. Du åbner bare kassen om 3. 2. Du har 10 sekunder. 1. Op. Crack! Så har jeg sat dig op! Du har sat op! Tillykke! Du har vundet slip! Det har slet ikke været en konkurrence. Det har bare handlet om, at vi skulle pranke alle sammen med det her slip. Johannes, han har bygget en buks. Du er kommet dertil. Åh, hvad skal jeg sige? Åh, bro! Nu har jeg startet en krig. Det er det, de alle sammen siger. Nu har jeg startet en krig. Hvordan tror du, Trier kommer til at reagere på det her? Trier, jeg håber, du sluger det. Det er fandme længe siden. Det, vi har lined op til herover, det er det, der hedder Hvor langt kan I gå? Go. Bum! Emil, han er allerede på. De nåede det begge to. Du har 4 skud til f***ing at ramme kongen. Det kan du godt. Nej, seriøs! Du har et skud. Hvis du vinder nu, så går du videre. Jo! High five! Han gjorde det! Han fucking gjorde det! Du er kommet til en runde nu, som ingen er kommet til. Prank! Prank! Ingen er kommet til. Du står her, og du skal bare kunne, du kunne se 3 af dem og huske 3 af dem. Okay. Okay? Du får det der i bunden af den, hvis du vinder. For jeg åbner boksen, der har du 10 sekunder. Er du klar? Ja, jeg er klar. Emil, vil du tælle ned? Hvad sker der? 3, 2, 1. Husk dem, husk dem. Du har fået det der i bunden, mate. Du har fået gaven. Åh, jeg fik et chok, man. Vi har en aftale nu. Jeg kommer aldrig til at prank dig igen. Medmindre du pranker mig. Medmindre du pranker mig. Der snakker vi to lige sammen, ikke også? Jeg fik det største chok, man. Det gik sgu da godt. Ja, det gik mega godt. Nu er det bare min kæreste. Ja. Den sidste. Endnu en gang gik det perfekt, men meget snart går det helt galt. Så er der stillet op til det sidste offer, som er Cornelia. Og jeg glæder mig så meget, og jeg tror, hendes reaktion bliver perfekt. Hvis I har nydt den her video indtil videre, så husk at smide subscribe. For gør du det, så har du muligheden for at vinde en PlayStation 5, hvis du også skriver, at du har subscribet ned i kommentaren. Det er meget vigtigt, at du bliver en del af vores crew. Nu er det tid til Cornelia. Så er den loaded op igen. Den her, den er jeg lidt nervøs for, fordi jeg ved ærligt talt ikke, hvordan hun kommer til at reagere. Jeg har ingen idé. Så er hun der. Er du klar til den sidste? Ja, det er. Det er vores aller sidste, Johannes. Ja. Det var en fucking fornøjelse. Det var det griner. Det er fucking griner. Jeg glæder mig så meget. Så Pep, der er ingen, der er kommet hertil. For jeg åbner den her boks, der har du 10 sekunder til at kigge. Der ligger 10 ting der i. Du skal kunne huske 3 af dem. Okay. Ej, jeg kan sige, der er noget, der springer på. 3, 2, 1. Husk. Husk. Hvordan var det, Pep? Ulækkert. Du er blevet fuldstændig slimet til. Nej, tak. Johannes, han har bygget den her boks for 2 måneder siden. Ja. Ved du godt, hvor svært det er at skulle holde en hemmelighed for dig i 2 måneder? Fordi jeg ville prank dig. Man kunne bare høre, du sagde... Du blev totalt spulet af det der. Det var jo en kæmpe succes, Johannes. Det har været en fucking fornøjelse. Det har været en kæmpe fornøjelse. Tusind tak, fordi du gad at hjælpe mig med det her. Men det er jo faktisk ikke slut endnu. Fordi som du har set den her video, så har du nok ikke set, at Johannes han har bygget hele den her. Hele boksen, ja. Hop over og se Johannes bygge den her boks. Jeg er 100% sikker på, at det er en vanvittig video. Han har så mange vanvittige videoer, han bygger alt muligt crazy. Hvad er sådan en af de sjoveste ting, du nogensinde har bygget? Det er nok magnethandskerne. Den bruger jeg til at klatre 35 meter op af sådan en høj jernstolpe. I går eddermame med glipper noget, hvis I kommer over og tjekker det video ud. Der er link nede i beskrivelsen. Tusind tak, fordi at du gad at hjælpe mig, mand. Det er nok ikke sidste gang, I kommer til at se mig og Johannes lave noget sammen. Tror du det? Det tror jeg eddermame heller ikke. Hvis du godt kunne tænke dig at vinde en PlayStation 5, det er selvfølgelig at subscribe, men også at skrive ned i kommentarerne, hvilken reaktion du synes, der var den fedeste af dem alle sammen. Og så kan du også lige gå ind på den YouTubers video og skrive
Han prankede dig. Det bliver du nødt til at skrive, gør de ikke det? Jo, ja. Men Alexander, du har sagt i hele videoen, at det kommer til at gå galt. Hvorfor gør de det? Jo, ser du? Jeg har lavet en prank på rigtig mange YouTubere. Hvilket vil sige, at der er én finger, der peger ud, og rigtig mange, der peger tilbage. Og det betyder, at de nok alle sammen har tænkt sig at tage hævn. Subscribe, hvis I tror, jeg overlever deres hævn. Du har aldrig finde på at tage hævn, men det betyder jo én ting. Nu har han startet en krig. Kom, Anders, der snakker vi to lige sammen.